Hej udstuen, det blev lørdag, og klokken er 9, og der er en ny video til jer her. I sidste uge der tog jeg danskertesten, og bestod den absolut ikke. Og i dag der vil jeg egentlig godt finde ud af, om min søster hun kan bestå den. Så i dag der handler det bare om, at min søster skal finde ud af, om hun er dansker, eller om hun skal pisse ud af landet nøjagtigt, ligesom jeg skulle. Så med det, så går vi over til danskertesten. Spørgsmål 1. Hvilken af følgende områder har kommunerne ansvaret for driften af? Sygehus, vuggestuer eller domstol? Min mor? Ej, jeg mener faktisk, det er vuggestuerne. Spørgsmål 2. Hvilken filminstruktør vandt en Oscar for filmen Hævn i 2010? Den er nem, fordi jeg mener, det var Susanne Bier. Eller Erik Balling, så vidt jeg husker. Nu. Spørgsmål 3. Hvornår besluttede Island ved en folkeafstemning at oprette en republik, der var uafhængig af Danmark? Om 14 dage tager vi et sprogkursus. Jeg tror mere, det er et læsekursus. 1944, 1904, 1984. Det var ikke 84. 4 eller 44. Besluttede man sådan noget under 2. verdenskrig? Det ved jeg ikke. Jo, det ved jeg godt, men jeg vil ikke svare dig på det. Nå. Jeg siger 44. Hvilket parti tilhører Lars Løkke Rasmussen, da han var statsminister i perioderne 2009-11 og 2015-19? Det er simpelthen det nemmeste af det nemmeste, fordi det er Venstre. Det er socialdemokrat. Så fornuftig er han ikke. Hvem består rådet for det europæiske union af? Det er ikke mig i hvert fald. Embedsmænd udpegede EU-kommissionen. Politikere direkte valgte EU-befolkningen. Minister fra medlemsstaternes regering. Jeg har ikke en lyt forstand på politik. Og så slet ikke EU. Det bliver et gæt. Jeg tager det der. Den ser mest rigtig ud. Hvad hedder Grønlands største by? Ja, det er Nuuk. Hvor gammel skal man mindst være for at købe stærk spiritus? Ja, det er ikke 15. Så det er enten 18 eller 21. 21. 18, 21. Jeg tror på... Er det tobak, det er 21? Eller er det... 18, der må man alt. Hvilken af følgende partier er ældst? Dansk Folkeparti, Socialistisk Folkeparti eller det konservative Folkeparti? Hvor i himlens navn skulle jeg da vide det fra? Kom nu, du er også gammel. Ja, men jeg tror ikke, jeg er så gammel. Vi tager den, ja. Hvad hedder forstander i bandet Gasoline? Sig mig, er det et reelt spørgsmål? Ja, ellers så er det der jo. Nå. Jeg ved egentlig ikke, hvad dem der skal lave den der indfødselstest, fordi de skal bruge det spørgsmål til, fordi det synes jeg ikke rigtig, jeg er ret meget med. Men selvfølgelig er det dansk, men... Jeg undrer mere over, hvordan skal en, der kommer fra for eksempel Sydafrika, vide det fra?
Vidste du ikke, de hører gasfligen? Nej, men jeg er ret sikker på, det er Kim Larsen. I hvilket af følgende århundrede fandt dansk slavehandel mellem Afrika og de danske kolonier i det karibiske sted? Det var i 1700-tallet. Kan regionerne opkræve skatte? Er det ikke rigeligt, staten gør det? De er også gode til at tage skatterne alligevel. Jo, men nej. Hvilken af følgende steder i København blev der begået et terrorangreb i 2015? Det var ved den jødiske synagoge. Hvem fik især betydning for folkehøjskolerne i 1800-tallet? Ja. Sten Stensen Blicher eller Johannes V. Jensen eller NFS Grundtvig? Ja. Det er så et meget, meget godt spørgsmål. Jeg tror, det er Kim Larsen. Nej, ham har vi jo overstået. Grundtvig. Jeg tror faktisk, det er Grundtvig. Hvilket emne har der været afholdt flest folkeafstemninger om i Danmark siden 1953? Jeg begyndte først at stemme, da jeg blev 18, så... Og det var ikke helt tilbage der. Ja, du var tjenestepige dengang, da jyske lov over Vordingborg blev vedtaget. Okay, det var jeg så ikke klar over. Den blev nemlig skrevet under jyske lov på over i Godsetomt, over i Vordingborg. Okay. Så vidt jeg husker. Jeg er næsten sikker på, det må kun grundloven valgret eller Danmarks forhold til EU. Jeg gætter på grundloven. Hvem har de politiske partier samlet medlemstal overordnet udviklet sig siden 1950? Hvorfor i himlens navn skal vi helt tilbage til den Ja. Okay. Cool. Den sten. Tror jeg nok. Hvem er Danmarks første socialdemokratiske statsminister? Det var Stauning. I forbindelse med hvilken krig blev Danmark ramt af influenzaepidemien, den spanske syge? 2. verdenskrig, 2. slesvigske, har der været flere slesvigske? Nå, okay. Eller 1. verdenskrig? Jeg tror, jeg skal have min skolepenge tilbage. Jeg aner det da ved Gud ikke. Hvordan skal de kunne svare på sådan nogle spørgsmål? Vi siger 2. verdenskrig. Hvem skrev romanen Lykke-Per omkring år 1900? Jeg nægter at udtale hans efternavn. Henrik Pontoppidan, Martin A. Hansen eller Amalie Skram. Det er ikke lige bøger, jeg læser. Jeg aner ikke engang. Ved du, hvem det er? Ja. Altså, ja, du kender sikkert svaret, fordi du kender din svar, men kender du de 3 forfattere? Nope. Har aldrig hørt om dem før. Jeg kan godt lide navnet Martin, så det tager vi. Hvilket symbol indgår der i det Færøernes flag? Det er et kors. Jo, det er vist et kors. Ellers så er det for sent nu. Hvordan ændrede forholdene mellem kongen og kirken sig ifølge informationen i 1500-tallet? Jeg har... Hvor mange kufferter har du? Godt låne en. Det tror jeg får brug for. Han fik mindre magt. Sådan det var.
Hvem er aftalepartner, når der skal indgå overenskomst om f.eks. løn, pension og arbejdsforhold på det private arbejdsmarked? Det er fagforeninger og arbejdsgiverorganisationerne. Hvad er den kriminelle lavalder i Danmark? Det er 15. Hvilket land har været i union med Danmark i over 400 år mellem 1380 og 1814? Var der ikke et spørgsmål med Finland tidligere? Jeg gætter på Finland. Støttede den daværende danske regering den amerikansk ledende invasion i Irak i 2003, Irakkrigen? Ja. Ja, jeg tror nok, det var Golfkrig nummer 2. Det er ikke helt sikkert. Det er Golfkrig nummer 2, fordi da Golfkrig nummer 1 var der gik jeg stadigvæk i folkeskole. Kan to personer af samme køn indgå et ægteskab? Ja, det kan de godt. Hvilket EU-land har flest indvandrere og efterkommere i Danmark oprindelse i? Hvor i hele skulle jeg vide det fra? Spanien, Polen, Frankrig. Hvis jeg så tænker tilbage til det... Jeg tror det er Polen. Ja. Hvor højt over havet overflade ligger Danmarks højeste naturlige punkt? Ja, det er ikke der, hvor jeg bor så. Nej, det er Danmarks mindste. Nej, det er faktisk en af byens højeste punkter. Cirka 170 meter, cirka 770 meter, cirka 470 meter. Det er enten den, eller den. Det er enten 170 eller 470. Jeg tror ikke på, det er 770. Nej, det er ikke højt nok, ikke? Jo, det ja, nu ved jeg personligt, jeg kan ikke huske, hvor højt for eksempel Himmelbjerg der. Det skal jeg være ærlig at sige, det aner jeg faktisk ikke. Jeg tror, det er 170. Hvornår blev Danmark medlem af NATO? 49 eller 57 eller 73? Ja. Skal du huske på, hvornår NATO blev oprettet? Ja, det kan jeg så til din fortælle dig, at det var i 1949, at NATO blev oprettet. Aha. Så er det enten i 49 eller 57, vi blev medlem. Ja, eller den anden. Nej, jeg tror ikke på, det er 73. Det er ren udlukkelsesmetoden, så tror jeg ikke på 73. Det er i hvert fald 3 koldkrigsår, det der. Ja, det ved jeg så ikke en dyt om. 49, jeg siger 49. Hvilken politisk bevægelse var rødstrømsbevægelsen en del af? Girl power! Kvindebevægelsen i 1970'erne. Kan statsministeren udpege en minister, der ikke er medlem af Folketinget? Nej. Nej, hvor skulle han det? Hvad er Susanne Brøgger og Naja Marie Aidit især kendt for? Malere, forfatter eller skuespillere? Jeg tror, de enten er de malere, eller også er de forfattere. Det bliver et... Vi støtter kreativt verden, de er malere. Hvordan har andelen af borgere over 64 udviklet sig siden 1980? Alderen er sten. I 1980 var en 64-årig gammel. Det er det ikke i dag. Hvilken af følgende partier har flest borgmesterposter i Danmark, hvor i pytten skulle jeg vide det fra? Det er Konservative Folkeparti, Dansk Folkeparti eller Venstre? Jeg tror faktisk det er... Jeg tror det er Venstre.
Skal alle skattepligtige borgere betale kirkeskat? Nej, det skal de ikke, for du kan nemlig melde dig ud. Og nej, jeg har ikke meldt mig ud. Jeg skal jo et eller andet sted at putte mig. Ja, der er nok ikke lige plads i containeren der. Nu har vi så heller ikke container mere, nu er det mere sådan nogle skraldespandshuller. Nu er det molokker. Og det der bitte hul, det vil jeg næsten ikke presse sådan ind i. Nej. Det er lidt bitte. I hvert fald dem der, hvor jeg bor. Nå ja, du har de samme her. Ja. Hvor længe kan politiet tilbageholde en anholdt person med lovpligtig ophold i Danmark, før personen kan stilles for en dommer? Se. Det er måske lidt snyd, for jeg kan faktisk huske dit svar. Det er et døgn. For jeg kan nemlig huske, at jeg sad og sagde, da vi så videoen, der var 3 døgn. Og jeg skulle lige til at spørge dig, hvornår var det, hvor lang tid var det siden sidst du var der? Hvad hedder formanden for SF, Socialistisk Folkeparti? Hun hedder Rosenkilde, så vidt jeg husker. Franziska Rosenkilde. Hvilken helligdag blev afskaffet i 2024, eller fra 2024? Ja, det er jo Stor Hvededag, eller Stor Bededag. Det er fordi, jeg kalder den Stor Hvededag. Ja, nu kan du få krydderboller i stedet for. Det gjorde jeg sådan set i forvejen, fordi jeg var lidt for nær til at købe hvederne. Og så købte jeg faktisk ikke engang krydderbollerne alligevel. I hvilken sport vandt det danske herrelandshold i verdensmesterskabet i januar 23? Det var i håndbold. Og så var jeg lige ved at trykke på basket. Selvfølgelig. Hvilken forfatter til blandt andet tv-serien Matador døde i januar 2023, 105 år gammel? Det var Lise Nørgaard. Og nej, hun var ikke skuespiller. Hvilken Nobelpris blev Morten Meldal tildelt i december 2022? I hytten er det økonomi, litteratur eller kemi? Det eneste jeg ved, det er, at det er en mand. Ja, og så er han dansker. Ja. Økonomi, litteratur eller kemi? Jeg har da ingen anelse. Økonomi. Det bliver et gæt. Jeg er røvdårlig til at regne, så han er sikkert god til det, så jeg trykker økonomi. Kan en dansk statsborger blive straffet ved den danske domstol, hvis vedkommende medvirker til en menneskehandel i udlandet? Ja. Selvfølgelig kan du det. Jeg tror bare, du går frit, fordi du render rundt herhjemme. Nej. Kan forældre ifølge dansk lov bestemme, hvem en søn eller datter på 18 må være kærester med? Det spørgsmål kan jeg også godt selv huske, da jeg læste det der, hvor jeg tænkte, hold der op, et underligt spørgsmål. Så jeg plejer at sige, are you serious? Jamen tænk, hvis de kunne det. Prøv at tænke, hvis de kunne det der. Så var der sådan noget som Score.dk og alle de andre datingsider og hvad den hedder, den der med, at man swiper til højre eller venstre. Nej, ingen anelse. Tinder. Alle de der, de er jo fuldstændig ligegyldige, fordi forældrene kunne bestemme, hvem de skulle giftes med. Jeg er mere imponeret, når du kan navne på alle de der scorebeviser der. Fordi jeg har selv været derude. Nå, jeg kommer bare til at tænke på dengang vores forældre prøvede at sælge mig til en murer. Det er så ikke noget om, men... Det var fordi far skulle bruge en murer til at hjælpe med at lave væggen, og så... Hvis jeg nu blev kærester med en murer, så fik de det gratis. Nej, det kan de ved Gud da ikke. Har alle friskoler i Danmark pligt til at styrke elevens respekt for ligestilling mellem kønnene? Det er jo et ligestillingsspørgsmål. Fri. Så det må være lige til at svare på. Ej, den var simpelthen for dårlig, mand. Jeg vil jo bare sige nej.
Vi siger nej. Er Danmark blandt de 10 lande i verden, som menes at have det højeste grad af pressefrihed ifølge rapporten Without Borders Press Freedom Index 2022? Ja. Vi går meget op i pressefrihed og speech her i landet. Så meget, så det giver os problemer andre steder. Så ja. Kan præster imaner blive straffet med fængsel, hvis de som led i en religiøs oplæring udtrykker støtte til vold, terrorisme, frihedsberøvelse eller tvang? Ja, det kan de da. De der lige så vil overholde loven, som alle andre skal. Så ja. Oh my god. Jeg skal med dig. Okay, hvor mange svarer du rigtigt på? Jeg svarede 32 rigtigt. Jeg lavede 13 fejl. Så lavede du faktisk en fejl mere end mig. Jeg lavede kun 12. Nå, jeg svarede blandt andet forkert i spørgsmål 5. Hvem består rådet for de europæiske union af? Ja, du kan bare lige køre hurtigt henover og svare Ja, skal vi ikke bare sige, at det ser lidt skidt ud. Jeg føler mig virkelig velkommen i mit eget land lige nu. Men er man i udlandet, hvis man tager tilbage til Jylland? Der er jo nogen, der siger, det er udlandet. Altså, jeg synes faktisk, det er lidt rystende, at vi sidder 2 grandvoksne mennesker, der er født i det land her, ikke engang kan svare og bestå. Ja, det gjorde vi jo så ikke. Nej, men det er det, jeg siger. Altså, vi kan ikke engang svare. Hvordan skal en stakkels stresset flygtning så kunne svare på nogle spørgsmål? Ej, det er altså, sorry to say, men det er altså sgu enormt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har haft en tanke til de der spørgsmål med den der indførelsestest her, om den er lavet bare som sådan en joke. Nej, det er desværre bange. Altså, jeg tog jo for få år siden, der var der også en debat op i medierne angående de der tester. Og der var faktisk en på TV2. Og den tog jeg, og den dumpede jeg også med et brag. Hvad laver du så her? Har du fået lov til at blive sendt ind med Daniva, eller? Nej, jeg er på den, der hedder tålt ophold. Okay. Men ja, altså, hvordan skal de kunne svare på noget? Altså, det er jo vanvittigt. Altså, hvis du kommer ned fra landet, hvor skulle de vide fra, at kommuner, de styrer driften af vuggestuer? Men i hvert fald, det var min søster, der lige svarede på de spørgsmål her. Så vi vender lige tilbage og bytter plads lige om et halvt sekund, så vil vi lige afslutte videoen her, men det vil vi gøre nu. Ja, så har vi byttet plads igen. Nu sidder hun derhenne, og vi har lige siddet og snakket om, inden at jeg tændte optagelsen igen, at hvor vi kunne tage hen, nu når vi ikke må være her. Så hvor du tænkte, at vi skulle tage hen? Altså, når du ved, når der er fodbold, VM og EM og alt det der, så bliver jeg altid kaldt landsforræder på grund af mit reservehold, eller reserveland. Så vi skal til Polen? Vi skal til Spanien. Til Spanien? Hvis jeg ikke må være i mit eget land, fordi jeg ikke kan forstå et eller andet meget urimelig test, så kan det være, at jeg føler mig ved velkommen i Spanien. Ja, ved du hvad, vi tager til Spanien, så om 14 dage, så er der review eller taste-test af paella. Jamen, det kan jeg ikke lide, så det kan du godt. Og vi kan tage til tyrefægtning, men det gider jeg ikke, jeg synes, det er synd for tyrene. Det ved jeg altså ikke. Så Nej, jeg ved, hvad vi gør. Vi tager ned på en eller anden laber og café og kigger på mænd. det gør jeg så ikke. Men i hvert fald, det var den her uges video, og jeg håber, I har nydt at se det her. Og om 14 dage, der har jeg en rigtig god idé til noget, vi skal prøve at lave. En video, hvor vi lige skal prøve at teste, hvordan vores små smagsløg, de har det. Og det bliver noget med
en blender og så nogle forskellige ting og en lille kasket med nogle numre i. Og den video, den kan vi jo se om, eller kan I se om 14 dage, når min søster igen er tilbage. I næste uge, der regner jeg med, at jeg laver en lille unboxing på et byggesæt, jeg skal til i gang med. Som I kan se her bagved, så har jeg en meget stor hobby med modelbyggeri, også som I kan se her på de bord her, plus mit malebord, som jeg faktisk sidder ved nu. Men alt om det i næste uge, og indtil da, så vil Mulle og Jan godt takke af for den her video her, og vi glæder os til at se jer igen om en uge, eller jeg glæder mig til at se jer om en uge, og jeg er sikker på, at min søster glæder sig til at se jer om 14 dage. Så med det, så vil vi takke af herfra, og vi er ude herfra, og vi ses om en uge. Hej.